God aften alle sammen. Jeg er her i den her stol, det varme stol, fordi vores formand Tom er syg, så jeg vil gøre min bedste. Så ja, onsdag den 2. september lavede Andreas Mogensen dansk historie med at være den første dansker til at stige op i rummet. Og hele nationen, den danske nation, blev grebet af det. Og han, som repræsenterer ESA, den europæiske rumfartsagentur, steg op i en russisk Soyuz-raket sammen med kosmonauterne Sergej Volkov fra Rusland og Aydin Aimbetov fra Kazakhstan, fra Baikonur Kosmodrom i Kazakhstan. Og hovedformål med hans mission, som man kalder for IRIS, det er at flyve den her Soyuz-raket op til den International Space Station, ISS, fordi den er i top kondition. Og så 10 dage senere kom tilbage med to andre i den Soyuz-fartøj, som er på ISS. Men i løbet af de 10 dage, så skal Andreas også lave omkring 12 videnskabelige eksperimenter, som vi vil komme tilbage til i slutningen her i aften. Og ja, jeg ved ikke, så i dag, stod I tidligt op? Det var rigtig mange i hele nationen, som stod tidligt op og ville følge med. Og det var også nogle større forsamlinger, som for eksempel på Planetariet, og Dansk Industri havde en konference, både for at følge, hvad der skete med liftoff, men også for at snakke om at skabe en dansk rumfart-eventyr. Og chefen for Dansk Industri var interviewet på fjernsynet, hvor han sagde, med minde til Kennedys rumprojekt og den effekt, det havde på hele den amerikanske økonomi. Han sagde, at for hver krone, vi investerer i rumfart, så får vi 4,5 gange værdi tilbage, fordi det er en form for multiplikationseffekt, som vi havde under Kennedys rumprojekt. Det var hele gymnasieklasser, det var hele skoler, som mødtes klokken 6 om morgenen for at følge med. Og tilbage i oktober holdte Andreas en pressekonference i den International Pressecenter, hvor jeg var inviteret til at være med som journalist fra vores amerikansk tidsskrift AER Executive Intelligence Review. Og jeg sagde, at jeg spurgte, at fordi der er en sanktionspolitik mod Rusland, så er mange af de samarbejdsaftaler, både om rumfart og andre ting, de er blevet droppet på grund af sanktionspolitikken. Og NASA har aflyst nogle af deres samarbejdsprogrammer. Men hvad siger du om, hvorfor det er vigtigt at fastholde samarbejde og ikke lade den blive påvirket af politik? Og han svarede med at sige, at den International Space Station, at det er et godt eksempel, fordi det kunne ikke eksistere uden Ruslands medvirken, fordi lige nu er Soyuz-raketten den eneste, som kan komme op til ISS. Og også fra amerikansk side, så er det nogle funktioner,
og som er afhængig af amerikanske samarbejder. Så han siger, at det har været kommunikation på alle niveauer, på ministerniveau, teknikerniveau, ingeniørniveau, og det skal vi fastholde. Og han sagde, at på samme måde som under den kolde krig, at videnskabelige samarbejdsprojekter var vigtige som en måde at skabe fælles forståelse og international samarbejde, og at det er den eneste måde, man kan bryde igennem stereotyper og reagere på en menneskelig niveau, og ikke tillade, at politiske slagord kom ind og påvirke det. Og så slutter han af med at sige, at International Space Station, det er en perfekt eksempel på den form for kommunikation, som skal til for at sikre, at freden kan finde sted. Og for at kunne flyve den her Soyuz-raket, så skulle han lære russisk. Han sagde faktisk, at en af de sværeste ting, han skulle, var at lære russisk. Og hvad siger du? Ja. Og han også, som svar til et andet spørgsmål, sagde, hvor vigtig missionen ville være for at virkelig... han håbede på, at det ville inspirere unge mennesker til at studere naturvidenskab. Så og i slutningen af min indlæg, så kan vi se en 10 minutter lang interview, han gav til mig på dansk, hvor han kom ind på nogle af de mere filosofiske spørgsmål. Så, men spørgsmålet om vi har samarbejde, som den International Space Center er en eksempel på, eller om vi har en konfrontationspolitik, som vil, hvis ikke det er stoppet, føre til krig og måske sågar atomkrig. Det er det, som hænger i balancen nu. Så i begyndelsen af ugen kom Helge Zeppler-Rouge ud med en nu appel, indtrængende appel til regeringschefer om handling. FN's generalforsamling er sidste chance for verden. Og det er i anledning af, at nu hvor generalforsamlingen træder til i slutningen af august, så vil det være på 70-årsdagen for stiftelsen af FN, som skete i juni 1945 i San Francisco, da 50 nationer kom sammen mod slutningen af 2. verdenskrig for at etablere en samarbejdsorganisation, som kunne forhåbentlig gøre det sådan, at vi kunne undgå krig. Det har ikke lykkedes. Vi har haft mange krig, regionalkrig siden, men Helge kom ud og siger, og jeg vil bare gå igennem nogle af hans hovedpunkter for at give en overblik af, hvor vi står nu. Så hun siger til alle stats- og regeringschefer, at NATO's konfrontationspolitik over for Rusland og Kina, det er i færd med at eskalere så vidt, at en global atomkrig næsten er sikker, hvis vi ikke på dramatisk vis ændrer den politiske kurs. Og hun siger, at årsagen er, at den umiddelbart forestående finanskrak af Wall Street og City of London, hvor vi så en fli af det for 2 uger siden, da vi havde den her store kursfald på
på alverdens børsmarked, at hun siger, at det er årsagen til den akutte fare for krig, og ikke noget, som Rusland eller Kina skulle have gjort. Hun citerer fra en organisation, som hedder European Leadership Network, europæiske lederskabsnetværk. Rusland forbereder sig på en konflikt med NATO, og NATO træffer foranstaltninger til en mulig konfrontation med Rusland. Og den her den her lederskabsgruppe, som består af forhåndværende statsminister og forsvarsminister og andre fra Europa og Rusland, de citerer en række ting, som betyder, at vi står over for, for den her trussel. Og faktisk som en parentes, nej, jeg vil komme tilbage til den. I hvert fald, de refererer til modernisering af taktiske atomvåben i Europa. Det er missilforsvarssystemopsætning, som er rettet mod Rusland. Det er NATO's doktrin om første angrebsdoktrin, at det her det betyder, at det er ikke en anden konklusion end at vi står over for en konfrontationspolitik, som kan virkelig gå galt. Hun citerer også den hjerteskærende flygtningskatastrofe, som er resultatet af Vestens politik om at lave krig i Sydvestasien og Afrika. Ja, specielt Sydvestasien, men det har også været krige i Afrika, som var bygget på løgne. Og hele systemet med en folkefællesskab, det vil sige, at EU og Europa har virkelig spillet moralsk forlit som respons til den her flygtningskatastrofe. Og det er for hver flygtning, som kommer og bliver udsat for en umenneskelig behandling. Det, hun siger, at det repræsenterer en tårnet anklage mod de ansvarlige. Og så spørger hun, hvem så skal handle? Hvem skal gribe ind? Og hun siger, at hvis det er overhovedet er nogen, som kan gribe ind, så er det de her stats- og regeringschefer, som kommer sammen fra den 24. september til den 1. oktober. Hvor menneskehedens skæbne vil være afgjort og blive forhandlet, og at det skal indgås en aftale om en vision for en bedre fremtid. Og hvis vi skal have en bedre fremtid, så kræves det en total paradigmeskift, og at det skal være baseret på menneskets identitet som den eneste kreative art. Og vi må indlede en ny æra for menneskeheden. Samtidig har Lyndon LaRouche også som en respons til, hvordan hele den finansielle krise tager til. Og han er kommet ud og sagt, at vi skal have en Glass-Steagall bankopdeling i USA, men vi skal også have det internationalt. Vi skal lukke Wall Street, og vi skal skabe en international system baseret på at sætte det nuværende finanssystem under konkursbehandling og erstatte den med et kreditsystem, som er i Alexander Hamiltons ånd, hvor vi har kreditet til reelt økonomisk
produktion og opbygning. Og at, at vi, den form for økonomisk mirakel, som var skabt i USA i begyndelsen efter revolutionen, og for eksempel da Tyskland adapterede nogle af de samme principper efter 2. verdenskrig med deres kreditanstalt for videreafbrug, at hele verden har brug for en økonomisk mirakel. Men det er også det, som den kinesiske præsident med hans win-win og hele BRICS-nationens plan om en win-win samarbejde for at bygge en ny silkevej og alle de store infrastrukturprojekter, som de er i gang med at sætte i gang. Og hun faktisk inkluderer fælles rumfartsprojekter som en del af den her samarbejde. Og vi har set, at mange projekter, som har været på tegnebrættet, men ikke gennemført, de begynder at blive taget ud af skuffene, som for eksempel det nye Suezkanalprojekt eller det nye Silkevejsprojekt. Så det kræves, at de her stats- og regeringschefer, at de skitserer en vision for menneskeheden, at grundstenen er lagt af hvad BRICS gør lige nu, men vi skal have USA, Europa og andre nationer med for at bryde den til at opbygge de områder, som lige nu er i gang med at bryde sammen på grund af krig, hungersnød, vandmangel, epidemier og terrorisme. Og det her, det er kun hvis vi har udvikling i de her områder, som for eksempel i Mellemøsten, i Afrika. Det er den eneste måde, at vi kan i virkeligheden dæmme op for den flygtningekatastrofe, som vi ser nu. At vi skal både have en plan for at behandle de her folk på en menneskelig måde, efter de er kommet til Europa. Men vi skal også stoppe de her krige og virkelig indlede økonomisk udvikling. Det er det eneste måde, at vi kan løse krisen. At geopolitik og den idé, at vi kan løse konflikter gennem krig, skal erstattes af ideen om menneskehedens fælles mål. Så hun slutter af med at sige, at vi skal indlede en æra, hvor menneskeheden bliver virkelig menneskelig, at vi bringer lovene, hvor hvad vi gør her på jorden er i overensstemmelse med den form for harmoniske principper, som er ligget til grund for hele vores univers. Men det vil kræve nogle exceptionelle individer, som i en afgørende øjeblik formåede at aktualisere en lidenskabelig og øm kærlighed til menneskeheden og indlede en ny fase i evolution. Så det er nu i gang med at blive sendt rundt til verdens regeringer, og når de her stats- og regeringschefer træder til i Manhattan, hvor vi har flagskibet af vores politisk organisering i USA på Manhattan, så vil vi også når de kommer derover, i hvert fald deres diplomater og andre, som kommer forbi. Det er FN's generalforsamling. Ja,
Og det er ekstra specielt, fordi det er anledning af 70 års, det er en forstiftelse af FN. Og vi ved for eksempel, at Putin kommer, han har allerede sagt, at han, jeg ved ikke, hvordan det er kommet ud, men han har gjort det klart, at han vil meget gerne have et møde med Obama. Og det vil være en hav af bilaterale møder på sidelinjerne. Men samtidig med Helges appel, så har vi en optrapning af krigen. Det seneste her i det sidste uges tid, det er, at NATO nu er i gang med at åbne 5 nye base i de baltiske lande og østeuropæiske lande. Og direkte som en respons til den her linje, at Rusland efter krisen i Ukraine truer de baltiske lande og Østeuropa. Så det er noget nyt, som er i gang. Jens Stoltenberg, som nu er generalsekretær for NATO, han har lige været i Georgien, og der er forhandlinger mellem NATO og Georgien om, at Georgien skal komme ind og blive en NATO-nation. Og hvis det sker, så kan det i sig selv være årsag, det være en stor provokation til Rusland. Der er også F-22 flyvemaskiner fra USA, som er på vej til Europa. Så LaRouche har sagt, at problemet er, at Obama er fast besluttet på at underlægge Rusland, selvom det vil betyde storkrig eller atomkrig. Og han har flere gange også i denne uge kommet ud og skærpet, at vi skal have Obama afsat. Den seneste er fra i dag. At vi har opsnappet rygter om, at det kan være, at Rusland, at Putin har besluttet at lave en militær intervention i Syrien. Der er nogen, der snakker om, at det kunne betyde op til 2.000 russiske piloter og støttefolk for at gribe ind. Og det er nok, fordi vi ser den her både fordi vi ser den her flygtningekatastrofe blive taget til og taget til, men også den amerikanske strategi, såkaldt strategi imod Islamisk Stat, har totalt mislykkedes. Og vi har en situation, hvor det de her folk flygter fra. Det er også rapporter om, at IS er begyndt at bruge kemiske våben, mustard, synapsgas og andre kemikalier i den nordlige del af Syrien og den kurdiske område i Irak. Og det er tale om, at Rusland er måske i gang med at opbygge en flådefacilitet på Middelhavskysten i Syrien i nærheden af byen Latakia.
og at russiske luftvåbenfolk styrker er i gang med at komme ind til området i omegn af Damaskus. At Rusland skulle være i gang med at lave forhandlinger med Israel for at sikre, at Israel ikke vil reagere militært, hvis Rusland griber ind, og også forhandlinger med Iran om hele situationen. Så LaRouche kommer ud og siger, at hvis det er sådan, så vil han faktisk bakke det op. At han kalder det for en strategisk game changer. Det vil sige, at det er noget, som vil totalt skifte situationen. Og at han siger, at Putin er den eneste med den autoritet til at gå ind og støtte den syriske hær. Og det ville være som en respons til, at Obamas politik har været, resultatet af Obamas politik har været at give støtte til de her fundamentalistiske kredse, som er blevet til IS. For eksempel her for omkring 2 uger siden, så blev det en interview med en general Flynn, amerikanske flåde, pensioneret flådegeneral, som sagde, at Defense Intelligence Agency, Forsvars Efterretningsagenturet i USA, havde lavet nogle rapporter om, at den amerikanske politik var i gang, også gennem at den her alliance med Saudi-Arabien og Qatar, som sender penge til de her fundamentalistiske kredse, som er blevet til først, hvad de kalder Al-Nusra, Al-Qaidas afdeling i Syrien, men så er blevet til Islamisk Stat. At det var reporter sort på hvidt, at den her politik også, jeg ved ikke om han refererer til, men andre har refereret til, at den amerikanske politik, at våben fra Libyen blev sendt til Syrien til folk, som var i gang med at kæmpe imod Assad, og så er de blevet til Islamisk Stat. Så general Flynn kom ud og sagde, at Obama var advaret, og han satte de her advarsler overhørig. Kan man sige det? Og den anden faktor er, at den tyrkiske regering med det, i og med at de har sat Patriot-missiler op, antiluftmissiler op i Tyrkiet langs grænsen med Syrien, så har effekten har været at lave en no-fly zone, det vil sige, at den syriske hær kan ikke komme ind i området der, så det giver grønt lys for de her IS styrker. Og jeg snakkede lidt med Tom også, med en af vores folk, som følger Mellemøsten i vores kontor i Wiesbaden, om hvad de mener om det her. Og en ting er, at vi har sagt, at hvis den her konfrontationspolitik mod Rusland fortsætter, så kan Rusland vælge at reagere et eller andet sted i verden.
Og den anden er, at de vil ikke bare sidde på sidelinjen og se den syriske regering besejret. Men samtidig, hvis USA siger, at deres største mål i området, det er at bekæmpe IS. Og hvis Rusland går ind med en effektiv militærindgreb imod IS, kan USA sige, at det var forkert, at det var den forkerte at gøre, eller er det en måde også at pege på, at den eneste måde, hvor nogle af de her brændpunkter kriser kan løses, det er gennem et samarbejde mellem USA, Europa og Rusland og Kina. At vi kan ikke løse krisen i Syrien. For eksempel det her med Iran, at vi fik en aftale, fordi det var et samarbejde mellem USA og Rusland og et par andre, Frankrig, Storbritannien var også med, Tyskland var med. Men det andet, der skete i løbet af de sidste par uger, det er, at der er faktisk flere og flere, som kommer med skarp udtalelse imod den form for konfrontationspolitik, som NATO, USA, Storbritannien specielt, og før nu imod Rusland og Kina. Og der er nogle stemmer fra USA, fra Øst- og Vesteuropa og fra Rusland. Så vil jeg gerne bare fortælle lidt om det. Der er en forening i Tyskland, som hedder Fritankernes Forening. Og de er kommet med en udtalelse i den her uge, hvor de siger, at truslen om krigen er eskalerende. At nu efter angrebskrigene i Jugoslavien, i Afghanistan, Irak, Libyen og Syrien, nu er krigen imod Rusland under forberedelse. Og de citerer også nogle af de her samme punkter. Inddæmning af Rusland med militærbase. NATO's udvidelse mod øst. Opsætning af missilforsvarssystemet. Ukraine. Og de citerer fra Hollande i februar, hvor han sagde, vi er i krig, og det kan blive til totalkrig. Og de siger, hvis Rusland bliver angrebet, og de svarer igen, så kan der være ingenting tilbage. Så det var en stemme. Også en anden tysker, som hedder Jørgen Todenhofer, han var en langtidsmedlem af den tyske Bundestag for Kristelige Demokraterne. Men i de senere år er han blevet en førende antikrigs kæmper, forkæmper. Og han kom ud og sagde med en udtalelse til regeringschefer. Han sagde, det har været en krigspolitik i de sidste årtier, og krig og udnyttelse, og det har skabt elendighed for millionvis af mennesker i Mellemøsten og Afrika. Og det er på grund af jeres politik, at vi har millionvis af
og flygtninge og hele verden. Fra Syrien, Irak, Afghanistan, fra Afrika. At det er jeres krig, som er årsag til, at vi har haft mere og mere terrorisme. For 15 år siden, så var det 100 internationale terrorister, nu er det 100.000. Og han siger, at jeres kynisk ruthlessness, hensynsløshed, nu kommer tilbage til os som en boomerang. Der er en pensioneret amerikansk diplomat, William Polk, som tjente under præsident Kennedy og var med i forhandlinger omkring den kubanske missilkrise. Og han kom ud og siger, at han er mere og mere bange for atomkrig baseret på en fordi man misvurderer situationen, en miscalculation. Men problemet er, at vi har ikke ledere på det niveau, som John F. Kennedy og hans forhold trods alt havde til Khrushchev. Den anden tysker, som hedder Horst Telschik, han og under genforeningen af Tyskland var han en top rådgiver til kansler Kohl, og han var involveret i at give det her at love Rusland, at NATO ikke vil udvides hen mod Ruslands grænse, og så bagefter da han forlod hans post, så bliver han chefen for The Munich Security Conference og Sikkerhedskonferencen i München, som sker hvert år. Det er verdens førende konference, hvor sikkerhedspolitisk folk og politikere fra mange nationer kom sammen. Og han siger, at NATO's politik mod Rusland er virkelig farlig. Og problemet er, at da NATO stansede deres dialog og med Rusland, at han kaldte det for en gigantisk fejltagelse. Under den kolde krig havde NATO en bedre politik, end de har lige nu. Så, og den her europæiske lederskabsnetværk, som jeg refererede til før, de kom ud og sagde, at man skal genetablere NATO Russia Council, NATO Rusland Råd. Og så vil jeg slutte af den del med at sige, at i fredags så holdt den nu danske udenrigsminister Kristian Jensen en pressekonference i den internationale pressecenter, hvor jeg havde mulighed for at deltage. Og jeg sagde til ham, at med baggrund i den spænding, der er mellem, at vi har den vestlig baserede finanssystem, som er i gang med at kollapse, og vi har en økonomisk udviklingsdynamik blandt BRICS-landene, så er der mere og mere en trussel om krig. Og jeg refererer til den her europæiske lederskabskonference-rapport,
Og deres rapport, som kom ud her for et par dage siden, den 26. august, deres rapport hedder, hvordan stopper vi krig mellem NATO og Rusland? Og fortalt, hvad den her gruppe var for noget. Og jeg sagde, at de citerer de her ting. De citerer, at vi har haft en udvidelse af NATO mod øst. Vi har opsat de her missileskjoldsystemer. Vi er i gang med at deployere taktiske atomvåben og sende flere konventionelle styrker til Europa langs grænsen til Tyskland. Og at der er mange militære øvelser, som er i gang, som faktisk vil gøre en aktuel konflikt mere sandsynlig end mindre sandsynlig. At vi er i gang med at lægge grundlaget for krig og konflikt, og de siger, at nu er folk i gang med at snakke om en ny kold krig, men vores redaktør Lyndon LaRouche siger, at det kan blive en varm krig, sågar en atomkrig. Så hvad vil du gøre for at forhindre en krig mellem NATO og Rusland? Og ja, jeg havde også sagt, at både NATO og Rusland forbereder sig på krig mod hinanden. Hvad vil du gøre for at forhindre, at det bliver til krig mellem NATO og Rusland? Så hans svar var, han sagde, for det første, du refererer til BRICS-landene, økonomisk udviklingsdynamik, men jeg vil sige, at der er flere af de her lande, hvor det ikke går så godt. For eksempel Brasilien og Rusland og Kina, de er nu udfordret med svære problemer. Jeg vil bare holde det på den måde. Og så sagde han, ja, men hvis vi skal pege på, han sagde, men det er rigtigt, hvad du siger, at de politiske forbindelser er nedfrosset. Vores kommunikation er nedfrosset, sluttet. Men hvis vi skal pege på et lyspunkt, så er det Iran-forhandlingerne, hvor Rusland, som det var forventet af Vesten, de kom til forhandlingerne, de spillede en konstruktiv rolle, som gjorde det muligt, at andre nationer kunne træde til, og så fik vi en aftale. Og han sagde, at jeg mener, at vi har brug for en dialog, og det er også derfor, at jeg vil genetablere den dansk-russisk ministerråd, som skulle lave møder mellem russisk og danske minister og regeringsminister, sikre, at det finder sted. Men samtidig sagde han, det er vigtigt, at vi skal have en dialog, fordi de skal vide, hvor vi står og hvor vi ikke står. Og med det mener jeg ikke, at vi skulle standse den nuværende sanktionspolitik, som han forsvarede. Som problemet er, at det er ligesom at tale ud af begge sider af munden, fordi hvis man fastholder den her sanktionspolitik, så har det været med til, at det er en meget vigtig faktor i den her konfrontationspolitik. Så det var det, men bare det, at jeg kunne stille sådan et spørgsmål til ham for en verdenspresse, hvor det var pressefolk fra hele verden der. Vi har lagt den ud på vores side. Den anden, jeg skulle også pege på, det er lige nu, at det parade og møde i Beijing i anledning af 70-årsdagen for afslutning af krigen i Asien efter 2. verdenskrig. Og
Tom siger, at den danske pressedækning, det er noget som, at de siger for eksempel, at oh, ja, det er kun Nordkorea og så nogle nationer, der er kommet. Men for det første er det ikke rigtigt. Men grund til, at jeg tager den op, det er også fordi, det har været en optrapning af konflikt mod Kina med en form for, ja, jeg ved ikke detaljerne, men det var en form for respons, en øget, jeg ved ikke, om det var sanktioner, eller hvad form det var, baseret på, at beskyldninger, at Kina var i gang med at lave computer hacking. Men i hvert fald, det har været en oplysning af angreb mod Kina. Det er stadigvæk temaet, det er, om vi skal have et samarbejde mellem Rusland, med Rusland og Kina, eller gå i krig. Og en ting, der fandt sted i slutningen af sidste uge, det var, at Helga Zabler-Rouge og en af vores anledende folk fra USA, Michael Billington, var inviteret til at holde tale på en konference i Sydkorea, som hedder Renaissance af Silk Roadia. Renaissance of Silk Roadia, som, ja, Renaissance af Silke, ja, Silkevejen i hvert fald. Helga kunne ikke selv være til stede, så Mike læste hans tale op, men hans tale hed For nu ære af, af menneskeheden, hvor vi bliver virkelig menneskelige, som Anna har oversat, som er tilgængelig. Og Mike holdt en tale, som hedder Fred gennem udvikling for en forening af øst og vest. Men anledningen til den her konference var, det var for at etablere et netværk af universiteter, som vil samarbejde omkring Silkevej-ideen. At gøre Silkevej, at lave en pensum for Silkevej-studier. Og der er 43 universiteter, som findes i 22 nationer, som allerede er har sagt ja til at gå med i sådan en universitets samarbejde. Og til sidst vil jeg gerne komme tilbage til Andreas Mogensen og Rom-projektet, fordi ja, en ting er, har I læst noget om de projekter, som han skal udføre, mens han er der? Det er 12 forskellige projekter, og en af de mest interessante, det er, at det bliver opdaget i 1989, en kosmisk fænomen, det er, at når der er tordenvejr på jorden, så op over skyerne, så bliver det opdaget, jeg tror det var fra rummet, at det er noget, som man kalder på dansk røde fære, på engelsk red sprites or sprints. Ja, i hvert fald, det er noget meget energirig udledning af energi, som røde lysglimt, som findes sted op over tordenskyerne. Og så han vil, han har lejet sig ind i kuplet i ISS. Ja, jeg tror, det er på den russiske side, det lille udkigstårn, hvor han med bare en almindelig kamera vil han på, og ja, han vil have nogle kommunikation
ved nogle videnskabscentre på jorden, som tracker de her tordensky storm, og så vil han prøve at fange nogle af dem på kameraet. Det er fordi, det er for at have en bedre forståelse af, hvordan vores klima faktisk bliver påvirket. Så det er en ting, han skal med en remote control, med en remote, skal han faktisk køre en rumfartøj på jorden. Og så han skal få en robotarm til at fungere på jorden med en speciel form for controls, hvor for eksempel man kan føle, han kan føle deroppe på ISS, når den her arm faktisk griber noget. Han vil kunne føle modstand, forskel fra når armen er her, og når armen er faktisk i gang med at gribe noget, som skal hjælpe dem i fremtidige missioner. Den anden, som er interessant, det er, at der er to, hvad de kalder CubeSats, firkantede små satellitter, som er så store. Og den ene var lavet af universitetsstuderende i Aalborg, eller Aarhus. Let's see her. Ja, det kan jeg ikke huske. Det er enten den ene eller den anden. Ja, Aalborg Universitet. Og det er i samarbejde med Søfartsstyrelsen. Det er en satellit, som kan opsnappe nogle skibssignaler for at gøre skibssikkerhed bedre. Og så er det en privat firma, dansk firma, som har en anden CubeSat, som har at gøre med, det vil være en hjælp til civil flytrafik, hvor man får signaler fra flyvende. Og så bærer han en speciel rumdragt, som er bygget på en måde, som skal hjælpe til at modvirke effekten af vægtløsheden. Fordi under vægtløsheden, så bliver det meget mindre tryk på spine. Rygsøjlen. Og der var en, der sagde, at når en astronaut er deroppe, så kan rygsøjlen udvides med op til 7 centimeter, og det kan gøre ondt. så det er en speciel form for dragt, og det, vi har en list her af de andre form for. Han var også ude for nogle eksperimenter for skoleklasse. Danske skoleklasse har finger i nogle eksperimenter. Så jeg vil gerne vise den her 10 minutter lang interview, og så har jeg nogle afsluttende bemærkninger. Let's see her. Hvad er klokken? Det er 12:08. Okay. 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 Jeg skal have et højtale.
tage den her lys. Okay, hej, tak fordi det er godt spørgsmål. Altså det simple svar er, at skærmen skal rettes op. Det er fordi du selv i forhold til, at du skal gå ned i kamerahøjde, når du... Ja, det er jeg skal have lyden højere. Er der ikke nogen taster på tastaturet? Nu kan jeg ikke forhøje. Så kan I nok køre det. Jeg tror, det skal være 3/4 op, siger jeg. Er det godt nu? Kan I se den nu? Ja, det ser meget lige en anelse. Jeg tror måske, at den skal lidt længere ind på bordet. Jeg prøver at se det i kameraet, så passer det. Det skal være direkte vinklet ret på kameraet. Det skal være næsten lige på kameraet. Det er fint. Du vil have den med der, ikke? Nej, nej. Nå, det vil jeg ikke. Jeg tror, det var lidt over min. Nej, for jeg er at se. Ja, for du skal se det. Kan I se? Nej, jeg kan ikke se det nu. Det var bare være, at hun havde været, synes jeg. Men hvordan med videoen? Slipper vi det bare ind i den, eller hvordan? Er det godt, det er? Ja, det kan man godt. Jeg tænker, at man bare klipper videoen der, eller det var, du var færdig med at sige, så man klipper den video ind igen, og så starter en ny optagelse, som man lægger sammen med det sidste. Sådan den, som man har. Ja. Den er svær at se på herpå, tror jeg. Du kan stoppe. Ja. Bare blive ved, og jeg kan klippe i den. Ja. I tilfælde, at jeg kan ikke gøre det alle. Ja. Okay. Hvorfor vil det være astronaut? Det er et godt spørgsmål. Det simple svar er, at det er fordi, det er sejeste job, man overhovedet kan have. En vildt spændende job. Det startede selvfølgelig med en drøm, da jeg var lille. Med at komme i rummet og være vægtløs. Jeg var rigtig fascineret af Apollo-missionerne. Og jeg tror, at den idé om at kunne få lov til at gå på månen og mærke, hvordan det var at gå rundt deroppe og så se tilbage på jorden. Jeg tænkte, det må være det mest fantastiske, man kan opnå i sit liv. Så det er nok derfra, at drømmen er startet. Og så senere hen, op gennem mine teenageår, så er jeg så også begyndt at blive fascineret af den videnskabelige side af det. Jeg kunne huske, at min første fysiklærer interesserede mig til nogle bøger om fysik, som jeg synes var rigtig fascinerende. Omkring Big Bang og hvordan universet startede. Så kombinerer det de to ting, som jeg er mest interessante, eller som jeg er mest interesseret i, nemlig fysik og astrofysik. Og så selvfølgelig også det at komme ud og rejse og opleve. Det har altid været en del af min baggrund, det at rejse. Så det at komme i rummet, det er en ultimativ form for rejse og oplevelse. Men filosofisk set, fordi det er nogen, der mener, at mennesker
behøver vi ikke at tage ud i rummet. Jamen, det synes jeg er... Altså, der vil jeg sige, der er jeg ikke enig, fordi jeg mener, det er en helt naturlig del af os. Altså, den nysgerrighed, vi har. Altså, det er jo det, som fik os til at forlade. Ja, hvis man er enig med forskerne om, at et af de steder, vi startede fra, det var Afrika. Ikke? Det var ligesom det, der fik os til at forlade Afrika og til at udforske hele jorden. Altså, vi har altid haft en trang til at, hvis vi er kommet til et stort hav, ikke, og bygge et båd, og så krydse havet for at se, hvad der var på den anden side. Eller hvis der var et kæmpe bjerg foran os. Ikke? Altså, vi har altid haft en trang til at bestige bjerget og se, hvad der var på toppen. Og der er rumfart, jeg synes, en helt naturlig del af den trang, vi har til at udforske vores omgivelser, men også til at ligesom søge svar på nogle af de helt store filosofiske spørgsmål omkring, hvem vi er og hvad vores plads er i verden. For det er jo noget, som altid har betalt os rigtig meget, netop, hvem er vi og hvad er vores plads? Og der er rumfart en del af det, især når vi ligesom kigger på på den søge, vi har på at finde liv andre steder. Fordi hvis vi, altså jeg mener selv, at hvis vi en dag finder liv andre steder, det er så på Mars eller det er på andre planeter, jamen det vil være en af de største opdagelser, vi nogensinde har gjort, fordi det vil virkelig ændre vores opfattelse af os selv. Ja, vores chefredaktør, Lyndon LaRouche, som er økonom og politiker i USA, han har sagt, at det er både vores skæbne at gå ud i rummet, men det vil også ændre den måde, vi ser os selv, hvis vi er bundet at være på jorden, eller hvis vi er ude i rummet, og så en del faktisk af solsystemet, og det næste skridt udforske det næste galakse. Det er... Hvordan siger du den skift i udgangspunkt, hvis vi er kun på jorden, eller hvis vi er ude på månen og Mars? Jamen, det er helt sikkert, at det vil ændre vores opfattelse enormt. Altså, jeg ser det lidt som at være barn. Ikke? Man kommer i et stort hus, og dørene er lukket. Altså, man har sådan en naturlig trang til at spørge sig selv, hvad er der på den anden side af de her lukkede døre? Og det kan godt være, at der ikke er noget, men det kan også være, at der er simpelthen de mest fantastiske rigdomme. Og vi har bare sådan en naturlig trang til at ville åbne døre for os og se og finde ud af, hvad der er på den anden side af døren. Og så kan man selvfølgelig ikke undgå at blive påvirket af det, man finder. Og der er også mange eksempler på astronauter. Især Apollo-astronauter, der tog til månen. Det man kalder det overview effect, altså når du ligesom træder tilbage og ser jorden som helhed, og ser den meget, meget tynde atmosfære, som rent faktisk sikrer alt livet her på jorden. Altså uden den meget, meget tynde atmosfære, så ville livet ikke være muligt. Så det kan ikke undgå at påvirke en, og ligesom at forstå, hvor skrøbelig jorden rent faktisk kan være, og hvor nødvendigt det er for os, og tage godt hold om jorden for at sikre os, at ikke alene vores børn, men altså vores børn og så videre, langt ud i fremtiden, at de har en jord at leve på. Det her med at skabe teknologisk og videnskabelig fremskridt, du siger, at den forskningsdel er også en meget vigtig del for dig. Fordi vi har haft en økonomisk politik, hvor man har sagt, at vi vil komme frem ved at sænke lønninger, at producere, at skære ned med befolkningens livsstandard. Men hvordan ser du rollen i at ikke bare fastholde videnskabelige og teknologiske fremskridt, men fremme den med, sådan, som du kaldte en Apollo-effekt for? Jamen altså... Jeg synes, altså teknologi på mange måder, altså selvom vi nogle gange kan være lidt bange for ny teknologi, så er det
virkelig vejen fremad. Altså hvis vi kigger bare tilbage på de sidste 50 år, altså den teknologiske fremskridt, der er sket, ikke, som har ændret vores samfund radikalt fra at være, hvor de fleste af os var arbejdet på bondegård for ligesom at skabe føde til sig selv. Altså nu har vi, ja, vores samfund er fuldstændig ændret sig. Nu er vi koncentreret i store byer. Livsstandarden generelt, altså hvis vi kigger både på den vestlige verden, men også udviklingslandene, altså generelt er livsstandarden jo forhøjet enormt mange gange. Sygdommen, altså bare det, at de har kunne udrydde mange folkesygdomme ved hjælp af vaccinationer, er jo en kæmpe fremskridt, ikke? Altså, hvis vi også kigger på dødeligheden af børn under fødsel, men også i deres første leveår, det er jo også faldet dramatisk. Så der er set, jeg tror, når man ser sådan globalt på det, så er der jo et kæmpe fremskridt i alle dele af verden. Der er selvfølgelig stadig store ujævnheder, som, hvor en del af verden stadig ligger bag andre, men altså generelt set, så er levestandarden jo steget enormt. Men der er så også udfordringer i fremtiden, fordi jo højere vores levestandard bliver, jo mere energi bruger vi. Altså det er helt klart, altså hvis du tager et land, som er under udvikling, og så hæver det til de standarder, vi har i Vesten, det kræver enormt mindre energi. Så det er selvfølgelig også en stor udfordring, men det er noget, som jeg tror, vi godt kan styre på. Som jeg sagde før, Kina vil til morgen eksplosivt for at kunne på sigt udnytte helium-3 til fusionskraft. Så de vil gerne tage udfordringen op. Ja, men det er jo altså, noget, vi bliver nødt til netop at finde svar på nogle af de her udfordringer. Og der er rumfart en vigtig del. Fordi vi ved, at jorden bliver påvirket, ikke alene af vores aktiviteter, men også af solens aktiviteter og aktiviteter for universet. Så det er ikke alene en måde, hvorpå vi kan få børn og unge interesseret i rumfart og naturvidenskabelige fag, men det er også i sig selv en vigtig del for vores overlevelse og for vores fremtid. Tror du, vi har brug for politiske ledere som Kennedy, som har store fremtidsvisioner, i stedet for at se frem til det næste valg? Det er selvfølgelig en af udfordringerne, det er, at når vi taler om rumfartsprojekter, ikke, som løber over 15, 20, 30 år, så dem, som starter det, det er jo ikke dem, som vil sige, får noget ud af det politisk set. Men altså, jeg tror, det vi har startet med rumstationsprogrammet, som lige nu inkluderer Amerika, Rusland, Europa, Japan og Canada, jeg tror, det er et rigtig godt grundlag for, for fremtiden inden for rumfart, fordi vi er alle sammen klar over, at det næste skridt, om det bliver månen, asteroiden eller Mars, det bliver i samarbejde med andre partnere. Altså, det er ikke noget, som et land længere kan undertage sig. Det bliver nødt til at blive et partnerskab. Så det vil heller ikke undre mig, hvis vi i fremtiden så for eksempel Kina og Indien bliver en del af det partnerskab. Ja, det er mange tak. Det var så lidt. Okay. Skal vi sige held og lykke? Ja, mange tak. Hvad sagde du til sidst? Jeg sagde, skal jeg sige held og lykke? Ja. Han er aerospace ingeniør. Okay. Hvorfor fik det her fornavn? Det var nede i centrum på International Press Center. Ja. Bygger han raketter? Hvad siger du?
Nå. Han er aeronaut, det vil sige rumfartsingeniør. Hvad vil det sige? Er det teknik, eller er det selv at organisere den her proces, der gør? Jeg går ud fra, at det er, hvordan de her systemer fungerer, og hvad det kræver. Så er han jo tekniker, altså el-tekniker, Han har forstand på, hvordan vi kommer ud i rummet, helt teknisk også. Jeg går ud fra, at det er en kombination af de videnskabelige principper bag og teknikken. En ting bare som en sidebemærkning, jeg så en interview med ham, og han fortalte om Soyuz-raketten. Fordi Soyuz-raketten var faktisk først udviklet i 60'erne, tror jeg. Og så har det været teknologisk fremskridt, så de har moderniseret nogle systemer. Men det findes stadigvæk i den, han flyver nu, nogle backup analogsystemer. Så han siger, at hvis de mister computer... Hvis de mister deres computer, så kan de stadigvæk flyve deres Soyuz-kapsul, fordi det har en vintage, en veteran form for system. Tak. Så jeg vil slutte af med, at ja, vi kan se, hvordan Andreas' mission har virkelig gribet folk i Danmark. Og hvor arbejder han? Er det på DTU eller på private firma? Eller? Lige nu? Ja, i det sidste... i det sidste 6 år har han været under astronaut uddannelse. Uddannelse som en del af ESA, Europæisk Space Agency. 6 år. Han arbejder. Han er blevet sendt rundt, for eksempel. De har trænet ham i forskellige ekstreme situationer. For eksempel, de var i en hul kompleks i et eller andet sted i Frankrig, eller hvor det var nede i en hul, og det var en form for både forskning og overlevelsesprojekt. Han trænede i undervands. De har bygget en del af International Space Station under vand, fordi for at simulere vægtløshed, så har han været der. Det er jo også i måneprogrammet, samme princip. Ja. Så har man dragten på, så svømmer man og bevæger sig over det der vand. Ja. I det seneste tid har han været i Rusland og Kazakhstan, og det er Star City i, jeg ved ikke om det er Rusland eller Kazakhstan. Hvor han skulle lære alt om det her Soyuz raket og the capsule. Og han skulle lære russisk, fordi det hele foregår på russisk. De første 8 minutter, da han var de var i gang med at stige op, så var de i kontakt med Kazakhstans Baikonur Cosmodrome. Men efter de 8 minutter, når de var i rummet, skal vi se, så var det control center i Moskva. Så det hele, for vi er vant til Houston. This is just Houston, you know, I'm pressing this button, Houston, and are we go, Houston. Right.
Men så er det, you know, to Moskva control. Og alle deres manualer er på russisk, alle deres knapper er på russisk. Og hvad siger du? Ja. Og det er også under pres, under psykisk og fysisk pres, skal han reagere på russisk. Men hvis han har været i gang i 8 år, siger du? 6 år. I 6 år? Ja. Og så har han, så må han jo have haft en indtægt på en eller anden måde, som har været nogen, der har aflønnet ham. Jeg hørte et interview med ham på et tidspunkt, hvor han sagde, at altså, hvor folk de var fundet over, at han kunne gå i gang med det der og så videre. Hvor han så siger, jamen det er jo ikke anderledes, end når almindelige mennesker vil købe en mellemstor bil. Det er den investering, jeg har gjort, den svarer til sådan en mellemstor familiebil og sådan noget. Han kan jo ikke nøjes med at investere i en halv million eller 500-700.000 kroner. Hvis han skal leve i 6 år og uddannes og alt det der. Jeg går ud fra, at han er ansat i ESA som astronaut. Han blev optaget i astronautprogrammet for 6 år siden. Jo, han er jo en privat, altså som en turist. Rumturist. Nej, han er ikke en rumturist. Det findes en anden dansker. Nej. Så men vi kan se, hvordan hele Danmark bliver grebet af den entusiasme og glæde med naturvidenskab og rumfart, og hvordan der bliver skabt en nysgerrighed over de her ting. Så og det er i virkeligheden, hvad det betyder, at det er så forfriskende, fordi det er i virkeligheden, hvad det betyder at være et menneske. At søge ud i det ukendte, at hele tiden udvide vores grænser. Og vi kan også se, hvad det betyder for en nation at have en mission. For eksempel, at Andreas har som en helt bevidst mål at vække interesse for videnskabelig og teknologisk fremskridt i hele nationen. Og man kan se for eksempel, hvad Tom har fortalt om for eksempel præsident al-Sisi's program i Egypten for at bygge den nye Suezkanal, som han insisterede på ikke skulle bygges i løbet af 3 år, men 1 år. Og hele nationen blev mobiliseret, de finansierede det selv, de sagde, alle under 45 år gammel kan bare troppe op, og vi har arbejdet til jer. Eller tænk på hele Silkevejsprojektet. Så det er at mobilisere nationens kræfter for at opnå noget, som er større end snævre egennyttighed. Og at virkelig begynde at tænke stort og handle stort. Så verden er lavere, men vi har løsninger. Men det kræver mennesker, som har mod til at realisere de her løsninger. Og det begynder med at stoppe en 3. verdenskrig og skabe en videnskabelig og kulturel renaissance. Men bare i går og i dag, jeg tror alle har mærket, at den her mærket historiens vingesus. Og tænk, hvis det var regeringspolitik, som det var for eksempel under
en Kennedy eller en Roosevelt eller nogle store ledere i Europa. Men har nogen i medierne for eksempel spurgt nogle af vores nuværende ministre om hvad de synes om projektet? Jeg ved, at teknologiministeren var over i Baikonur og faktisk havde Andreas i hånden og ledte ham over til kapsulet. De har været en interview lidt om de skulle, der var ja. Nogle medier, der har spurgt, om det ikke var noget, de skulle satse på. Ja. Men der har været meget lidt rimelig folk tilbageholdende med det. Ja, med udtalelser. Ja, om det. Ja, fordi det hele har været nedskæringer. Det er det, jeg spurgte ham. Så det hele politik har været nedskæring og nedskæring. Og det her er en helt anden synsvinkel. Det er, hvad vi kan skabe af nytænkning, og også for eksempel ham her fra Dansk Industri, som sagde, okay, hver kroner vi investerer i rumfart, så får vi en multiplikationseffekt. Og det var det, der skete under Kennedy og hvor han, ja, den her berømt sætning, at om 10 år, så lander vi en mand på månen. Ikke fordi det er let, men fordi det er en udfordring, vi vil gerne tage op. Og så var det for det noget, og det er noget, som LaRouche har virkelig defineret som hvad vil det sige at være en nation? Er vi en nation, fordi vores gener kan sammenligne vores gener med sidemands gener, eller er det, at vi definerer en fælles projekt, men ikke noget lige her og nu, men at vi definerer noget, som rækker ud i fremtiden. Og vi siger, hvor vil vi gerne være om 10 år, hvor vil vi gerne være om 20 år, og hvad skal jeg gøre for at opnå det? Det var også personligt, for eksempel, hvad Andreas gjorde. Han sagde, jeg er virkelig grebet af det her med rumfart. Hvad skal jeg gøre for overhovedet at have en chance for at blive astronaut? Og så tog han nogle studier, som havde med det at gøre, og forberedte sig på forskellige måder. Men det er at sætte en mål, om det er personligt, eller om det er for hele nationen, gennem nationens politiske lederskab. Hvor vil de gerne være i fremtid, og hvad vil det sige, at jeg skal gøre nu, for at gøre det muligt? Ja. Men også lige så meget, at en stat, at de har... Kan du tale lidt højere? En stat, der ligesom har disse store projekter, de store projekter, et rumfartsprogram, eller opbygning af magnet, sådan et, så at man lærer ham noget større, så til at inspirere folk også til at tænke større end bare tænke på, ja, fra dag til dag. Ja. Og hvis vi kunne gøre det, så er vi op på en plan, hvor vi kunne have et samarbejde mellem nationer. Fordi hvis vi har en for eksempel, som han sagde til sidst, han sagde, vi er ude i ting, hvor det er umuligt, at en enkelt nation kan opnå det, at for eksempel tage til Mars, eller han var også, det var inden vi landede en rumfartøj på en komet. Det
det var også noget, han fortalte om i han refererede til i pressekonferencen. Og hvis vi skal gøre nogle af de her virkelig store ting, så skal vi have et samarbejde. Ja. Det er jo mere naturligt at samarbejde end alt andet, skulle man da mene. Ja. Han sagde også, jeg ved ikke om det var her nu, eller i den på engelsk, hvor han sagde, ja, det er fordi i pressekonferencen på engelsk, så mit første spørgsmål var, at mens NASA er ved at slukke mange af deres programmer, så er Indien i gang med at sende en rumskib til Mars, og Kina er i gang med at sende deres måneprogram er specifikt målrettet mod at på sigt udvinde helium-3 til fusionskraft. Og Indiens premierminister Modi har sagt, at der er ingen modsætning mellem at skabe teknologisk og videnskabelig fremskridt og gøre op med fattigdom. Så Andreas svarede, at hvor vigtigt det var at have et internationalt samarbejde, og så sagde han, ja, angående Kina, det kan godt være, at på sigt så sender vi ESA ESA-astronauter til den kommende kinesisk space station. Har Kina lagt et officielt program, som man kan se på en sådan station? Altså, det kan sige, om 5 år, der har vi en station. Jeg ved ikke, om jeg er svarskyldig angående en space station, men de har et, deres generelle rumprogram er offentlig. Hvad skulle de gøre? For eksempel, jeg tror, de er i phase 4. De har lige haft, de hoppet over en, fordi deres, da de sendte, de sendte den rover til månen, så fungerer det så godt, at de kunne hoppe over en trin. Men de arbejder hen imod en bemandet mission til månen. Er der sat en deadline på det? Ja, men jeg ved ikke, hvad det er. Ja, jeg kan prøve at se, om jeg kan finde noget om det. Og Andreas selv, han vil gerne til Mars også. Han siger, han vil, lige nu har den her den eneste mission, han helt sikkert har. Men han regner med at få andre missioner tilbud. Ja, kan han lige op og vise, hvad han kan, så kan han få lov på noget mere? Ja. Jeg læste forresten om nogle danskere her for ikke særlig længe siden i Ingeniøren, som har opfundet en ny atomreaktor, som ikke kan nedsmelte, og som bruger atomskrot til at lave processen. Sådan, så det, der er tilbage, det er så svagt radioaktivt, at det ikke engang kan bruges til at lave kernevåben og sådan noget med. Nogle danskere, ja. Men de har simpelthen ikke kunne få afsat ideen her i Danmark, så nu er de ved at lave nogle aftaler med kineserne, fordi de er interesserede i at bygge reaktorerne. Oh, ja. De kunne få finansiering fra staten. Ikke nogen i Danmark, der blev rettet. Det er sådan en Var det ikke baseret på thorium? Jeg læste bare, at den kunne bruge atomskrottet. Så mange af de ting, man havde deponeret og alt sådan noget, Var det sådan en hybrid eller sådan noget, ikke? Reaktor? Jeg tror, den var baseret på, thorium. Ja, det kan godt være. De også kunne bruge, affald, brændelseaffald. Ja, det kan godt være.
Ja, den artikel, jeg læste af Ingeniøren, der var det andet, det var meget det der med, at den kunne køre på atomskrottet, og det der var tilbage var så svagt radioaktivt, at man ikke kunne bruge det til at lave atomvåben med og sådan noget. Ja. Så man kunne have dem fuldstændig sikkert. Altså, der var ikke nogen fare for, at folk, der skulle have dem, kunne lave atomvåben med dem eller sådan noget, ikke? Og så var der også nogle mekanismer i, det gik de ikke sådan i detaljer med, men reaktoren skulle i hvert fald ikke kunne nedsmelte. Så det, den skulle være ret sikker, ikke? Okay. Men alligevel så var der ikke nogen i Danmark, der havde lyst til at finansiere det. Ja. Den havde ingen relation til den der molten salt-teknologi. Du ved det ikke. Det er begge nævnt. Nej, de nævnte i hvert fald ikke noget om det. Den første konference, vi var på der i 13-14 april, der talte man om en molten salt-reaktor. Den japanske, som blev udlægget allerede i 60'erne. Og man havde flydende medier. Ja, det kan det faktisk i salt. Fordi den næste, det blev jo den der pebble, som er videreudvikling af det grundprincip, der var i den flydende medium. Medium havde en kemisk reaktion, at det kunne kun varmes op til 864 grader, så ville processen stoppe af sig selv på grund af temperaturen. Ja, lige præcis. Det var nemlig noget med, at hvis den blev for varmt, så ville den reaktion på den, ja, det samme ville den lukke ned af sig selv. Altså, det var simpelthen ikke muligt for den at blive så varm. Det var, jeg tror, de kaldte det en saltvandsreaktor eller sådan noget. Jo, nu tror jeg, at det er nærmest. Så er det den idé, man har taget op. Ja. Ja. Det er en japaner, der egentlig har startet det. Okay. Men det er også den anden, der er sket de sidste par uger, at der er blevet indgået nogle aftaler for Egypten at bygge atomkraftreaktorer og et par andre steder i Mellemøsten også. Mm. Så der er også forhandling i gang med Iran, og jeg tror, det er måske både Kina og Rusland, om hvordan de kan udvikle deres fredelige atomkraft. Program. Og så under det nye aftale, hvor det er på en måde, at det ikke kan bruges til atomvåben. Så imens verden omkring Vesten her får bedre og billigere strøm, så er vi i gang med at afvikle alt her og skabe meget dyrere og mindre pålidelig strøm, ikke? Altså det er fuldstændig. På et eller andet tidspunkt, så må det jo gå op for folk, at vi er blevet ramt totalt over enden til sidst, jo altså. Altså som rent teknologisk er alle dem omkring os, ikke? Altså folk, de tror, at vi er så gode her i Vesten, og der er ikke nogen, der kan slå os, og vi er teknologisk overlegne på alle punkter og sådan noget, ikke? Men altså, det er jo, skriften er jo på væggen allerede, ikke? Altså det er jo ikke sådan, det forbliver, hvis ikke vi gør noget meget snart, fordi at vi har jo en afvikling af teknologi her i Vesten, imens at man har nogle seriøse projekter ude omkring os i verden. Ja, men en af de ting, som LaRouche har argumenteret for, det er, hvis vi virkelig gerne vil tage til Mars, og i stedet for at byde astronauter at gå ind i en rumskib og blive der et års tid, eller, inden man kommer frem, det er at udvikle en form for fusionskraft, propulsion, fusionskraft, drivet raket, hvor man accelererer med med 1G, hvordan siger man det? NG. Og så halvvejs til målet, så begynder at decelerere. Ja. Men gør det, hvis man kunne udvikle en virkelig hurtig motor, som er drivet af fusionskraft, så vil det være meget bedre for mennesker at faktisk tage ud til rummet. Det er man også nødt til, hvis man skal længere væk end til månen, ikke? Så at man snakker med allerede om 60'erne. Jeg har en politikens bog om rumfart fra begyndelsen af 70'erne, der er det nævnt flere forskellige projekter, hvor man arbejder med det der. Okay. Jeg så et program for nogle år siden, der handlede om sådan nogle gamle ubåde, og der viste de nogle af de her gamle atomubåde. Der var der en af dem, der var bygget i starten af 50'erne, jeg kan ikke huske det præcise årstal. Jeg kan heller ikke huske, hvor stor en mængde af det her mas
materiale. Jeg tror, det var uran, den brugte i sin reaktor, men det var ikke særlig meget. Men det, der ligesom var pointen i det, det var, at der en godt en 60-70 år efter, jamen, så havde den stadig ikke haft tanket op igen. Den kørte stadig på det samme materiale, som dengang den blev bygget og søsat der i starten af 50'erne. Og det var helt vildt at tænke på, hvilken enorm mængde energi, der egentlig er i atomkraft. Altså, og folk, de får altid de der skræmme billeder af, hvordan det uhær, det hele, det kan gå galt og sådan noget. Men i de her dage, hvor man snakker så meget om forurening og sådan noget, så er det jo sjovt, at man ikke sådan snakker om, at atomkraft jo faktisk er helt uden forurening. Og der er så store mængder energi i så lidt materiale. Altså meget af det, man har deponeret som atomskrot og sådan noget, er jo deponeret, fordi at man valgte at afvikle atomkraft, så man ville jo slet ikke have haft det affald, hvis det var, at man havde fortsat med at have værkerne. Ja, det er noget, som den oprindelige plan var at have, hvad de kalder breeder reactors. Det er, hvor man genbruger den atomare materiale i den næste fase. Ja. Det som LaRouche kalder for en meget vigtig princip inden for LaRouches begreb om fysisk økonomi, energi gennemstrømningstæthed. Det vil sige, at jo mere effektiv en energikilde er med hensyn til input og output, jo mere effektiv det er for en påvirkning af hele produktionsøkonomien. Men vi i samfundet er gået i den anden retning. men en ting er, jeg ved ikke mere om det, men en sagde, at Liberal Alliance nu er i gang med at tage op en atomkraft i Danmark. Nå. Men jeg ved ikke mere om det. Ja. Det vil jeg da på at søge lidt om. Men nej, men jeg tænkte, hvis det er, vi har snakket om, så nej. Jeg vil sige, jeg læste lige en artikel med Anders Samuelsen tidligere i dag, at nu skal Liberale Alliance er ikke noget, jeg ville kunne støtte på nogen måde, men derfor så kunne det være meget interessant at se, om der rent faktisk var nogen på den officielle politiske bane, der kunne stille et forslag om det, fordi det er meget velkommen, uanset hvem der stiller det, ikke? Men det var faktisk støtte fra mange forskellige retninger til atomkraft inden 68. Ja. Både fra kommunisterne og de konservative. Der var også udpeget steder, hvor der skulle bygges atomkraft. Ja. Der var et Gylling Næs. Gylling Næs, ja, lige præcis. I Jylland. Ja, men det er spørgsmålet til Europa og USA. Vil vi afvikle alle de her ting? Og jeg læste også, at kineserne nu er gået ind for at bygge højhastighedstog i Sverige. Ja, endelig. Vil vi... Det bliver lidt mere sundt i til sidst. Ja, hvem ikke inviterer kineserne til at bygge den her magnetog og Kattegat? Ja, lidt hurtigere tog, som sådan vipper du ind, og så det går rundt i kronen, og det kører simpelthen så primitivt. Det er et rent skræmmende værk. Så når de får det andet, det vil blive kolossalt. Men hvilken form for højhastighedstog var det? Var det magnetog, eller var det højhastighedstog. Ja, der er også nogen, de har også en højhastighedstog, der kører i Frankrig, men det er ikke helt det samme. Nej, det er ikke det samme. Jeg så bare overskriften, så jeg ved ikke. Det stod ikke magnetog, men i Kina er de i gang med at udvikle begge dele. Både almindelig højhastighedstog og magnetog, også i Japan. Japan er også i gang med at udvikle magnettog. Men det er et valg. Vil vi afvikle alle de her ting, atomkraft, rumprojektet og fusionskraft og alle de nye ting, som kan bringe os ind i fremtiden og overlade det til kineserne og de andre?
eller vil vi tage os sammen og sige, men you know, med noget som Andreas' mission, nu har vi i hvert fald 10 dage, hvor alle vil være opmærksom på det, og det kan have en effekt. For eksempel, de havde en gruppe af unge mennesker, som var samlet. De havde en speciel rumuge, hvor det var gymnasiestuderende, som var udvalgt, fordi de var specielt interesserede i naturvidenskab og rumprojektet. Og så havde de en eller anden form for rumkolonitid. Koloni... Lejerskole. Rumfart. Og der er faktisk, da de viste billedet, de havde en reporter der, som rapporterede, dem som var i baggrunden, de fleste lige i den billede der, var faktisk piger. Ja. De kæmper så frem alle steder. Men så mens at vi har, mens så at ligesom for, vi har denne, de her par måneder, hvor at få med den her, hvad hedder det, fokus på det her, hvad hedder det, rumstationen her. Så måske også meget godt også til at gå ud og så mobilisere folk, men også gå ud og mobilisere videnskabs for fysik og så videre, men også ligesom meget disse principper, også inden for fysisk økonomi, så de også ved, hvad der skal til, så de har en idé om, hvad det er, vi skal gøre fremadrettet også. Ja. Så vi også kunne få involveret i dem, ja, en faglig del af det. Så det, ja. Ja. Så det er måske også en god idé, ligesom når en stor del af den danske befolkning også er omkring den her. Ja, men det er vigtigt, hvad du siger, at det skal kobles til den skift i den økonomiske politik generelt, yeah, til langsigtede investeringer, som kan bringe os ind i en ny era og gøre brug af de her teknologier og virkelig koncentrere os også om at lave nu grundforskning, nu opdagelse inden for grundforskning. Ja, og det er kernen i LaRouches idé om fysisk økonomi. Det er det, der driver os frem. Det er ikke penge, og det er samfundet indrettet på en måde, at man kan udløse den potentiel kreativitet i hver af os til at tænke nyt. Tænke kreativ. Ja, og så har man bare sådan fra de officielle sider brugt den her grønne agenda til at ligesom at hjernevaske folk til at tro, at man skal afvikle alting og give dem sådan en eller anden romantisk forestilling om, at der ikke er noget bedre end at bo i jordhuler og rulle rundt på græsset hele dagen, ikke? Altså det er fuldstændig tosset nogle gange, når man snakker med folk, ikke? Som mener, at armen er, vi skal jo nærmest bare afvikle det hele, og det er godt, at vi har det ene eller det andet, og vi skal leve i harmoni med naturen, og vi bør alle sammen flytte ud i sivhylder ude i skoven nærmest, ikke? Det er skræmmende at tænke, ja, fordi der er også mange, de ligger ikke ligesom to og to sammen, og kan ikke rigtig se, at hvis man, altså, man ikke kan have et samfund med det antal mennesker, vi bare er i dag, hvis man begynder at gå tilbage til sådan nogle gamle metoder og teknikker, der var en grund til, at man kom videre, det var jo fordi, at man fandt ud af, at der var en bedre og en nemmere måde, og en måde, som gjorde, at folk kunne have et bedre liv, og man kunne supportere en større befolkningsgruppe. Men det går altså hen over hovedet på mange mennesker, når man snakker med dem, kan man godt mærke, at de har ikke rigtig den der forestilling om, at det er altså ikke bare fordi, at nogen har haft en ond forestilling, at de begyndte at lave en forbrændingsmotor eller et eller andet. Det er ikke fordi, at folk har siddet og tænkt, nu skal vi smadre verden. Det er jo tværtimod. Mm.
Men det er sådan, folk de har bare sådan en eller anden forestilling i dag om, at det er lige før, at nogle folk de jo mener, at mennesker er så onde, og man bør nærmest bare afvikle hele racen og overlade planeten til dyrene, fordi at, ikke, altså, det er fuldstændig, det er jo det er lidt sygeligt nogle gange, når man hører folk snakke, ikke? Altså, de er så ondt af alle mulige små dyr, men hvis der er mennesker et eller andet sted, der er i fare eller noget, så er det bare, nå jamen, altså, vi har også brug for at blive mindre, ikke? Altså, det er et eller andet skræmmende at tænke på, når man hører nogle af de der nogle gange. Ja. Jeg har også været, altså, også fra uddannelsessystemet, man har kørt rigtig hårdt på for at få skiftet, hvad hedder det, politikken hen til den her mere CO2-reduktion og alle de der. Mange underviser også begyndt frem for at se CO2 som en naturlig del af, hvad kan man sige, atmosfærene. Jeg læste noget her for ikke lang tid siden om, jeg kan ikke engang huske, hvor det var hen, men om, at nogle af de der indsamlingsorganisationer og sådan noget, de havde nemmere ved at få penge til dyrevelfærd end til mennesker, der var i knibe, flygtningehjælp og katastrofeoffer og sådan noget der. Yeah. Simpelthen fordi man nåede til et punkt, hvor det er nemmere at samle ind til dyrevelfærd end til mennesker, der er nede. Ikke? Det siger altså lidt om, om den mentalitet, som folk har fået, og som man ligesom har prøvet at installere i ruderne på verdensbefolkningen. Yeah. Det synes jeg egentlig er skræmmende, at folk mener, at det er bedre at give penge til herreløse hunde, end til sultne barn, for eksempel, ikke? Ja. Men det er godt, at vi bliver mindet om, hvad det er at blive et menneske. Ja. I stedet for, at vi opfører os nogle gange mere som dyr, med hensyn til alt det her med konflikt og krig. Men hvis vi, fordi det vi snakkede om sidste gang, hvad er politisk lederskab? Det er at både pege på, hvor vi ender hen, hvis vi ikke tænker os om, men samtidig altid have en vision for fremtiden, som kan inspirere folk til at holde ud og blive ved med at kæmpe for til at realisere.